Jeg begyndte koncerten med en morgensalme og vil afslutte med en aftensalme. Jeg tænker, vi alle her har erfaret fysiske eller mentale smerter og har haft sorger i vores liv. Aftensalmen, jeg lægger mig så trygt til ro, som jeg lærte af min mor, da jeg var lille, har ofte givet mig trøst. Styrk mig, så jeg